Jonas Sohor, I er meget tæt på at kunne tilspille jer en plads til EM-kvalifikationen. Hvad tanker går igennem dit hoved? Det er selvfølgelig en masse forskellige tanker, men det er spændte følelser, jeg har lige nu. Vi vil rigtig gerne ud og vinde den her afslut, den her gruppefase, så vi går videre til det rigtige EM-kval til næste februar. Så det er alt, der betyder noget lige nu, at vi vinder den her sejr, og vi er fokuseret. I har to sejre ud af to mulige. Hvordan er stemningen i truppen? Er I til at skyde igennem overhovedet? Der er rigtig god stemning i gruppen. Vi er en rigtig god trup, og der er god kemi. Så vi er ovenpå, og spillerne er klar og friske. Og selvfølgelig er vi er ovenpå. Vi har selvtilliden på os, fordi vi har vundet vores sidste to kampe. Vi ved, at vi kan slå Hviderusland. Vi har gjort det på udebane, og vi slog dem også sidste vindue. Så nu skal vi bare lige bevise, at vi godt kan slå dem på hjemmebane også. Så den bliver afgørende i dag. Ligger kampene tilbage i første omgang i prækvalen, hvor I også vandt på udebane, men så tabte på hjemmebane. Ligger de stadig i baghovedet hos jer? Man skal da være ærlig at sige, man skal jo ikke til forgive, hvad der er sket før. Vi kender jo godt holdene, så vi skal være realistiske, men vi ved også godt, at der er sket nogle ting siden sidst. Vi har fået nye spillere, og vi har rykket os, så det er et nyt hold i dag. Så, men vi skal bare være fokuseret på vores spil. Løbe de ting, vi kan, holde til vores gameplan, og så skal tingene nok gå. I hvilken rolle ser vi Jonas Sohor i dag? Men jeg skal gå ind og gøre de ting, jeg kan hjælpe til med holdet, ikke? Altså både i offense og defense, så det er så vanligt, det man kender til. Tak for det.